Mere end 30.000 nye virksomheder ser årligt dagens lys i Danmark, men hvad er opskriften egentlig på at starte en virksomhed og gøre en drøm til virkelighed? Det sætter vi fokus på i dagens afsnit af Kompas. Jørgen Jepsen, der er partner og statsautoriseret revisor i BDO, og vi har sat kursen mod Stauning og besøger i dag Martin Vesterby, der er medejer og medstifter af det danske whiskybrand Stauning Whisky. Martin, tusind tak, fordi vi måtte komme og have lov til at sidde her i jeres smukke omgivelser. Tak fordi I ville. Det er vi meget glade for. I var 9 venner, og jeg kigger lige med papir her, så jeg får det rigtigt med. En læge, en kok, en slagter, en helikopterpilot og 4 ingeniører, og så et nedlagt slagteri. Altså, jeg fristes jo næsten til at sige, at det lyder som starten på en ny Anders Thomas Jensen-film, men det er jo faktisk starten på Stauning Whisky. Vil du ikke spole tiden lidt tilbage med os og give os et indblik i, hvordan Stauning Whisky kom til at starte? Jo, det vil jeg gerne. Det kunne ellers være en fed film. Ja, jeg tror, det kunne være en fed film. Det kunne være en god film, ja. Det startede med, at min lillebror Lasse, som er direktør i dag, og vi har lavet nogle projekter tidligere, og havde haft det rigtig godt med at arbejde sammen. Og så havde vi stoppet noget, og så havde jeg sådan lidt et urge for at lave noget nyt, og gerne sammen med Lasse igen, og også gerne sammen med andre mennesker. Og så var jeg så heldig, at der var nogen, der i et radioprogram provokerede lidt ved at sige, at det var let at lave whisky, men det var svært at lave god whisky. Og den greb jeg så, og spurgte Lasse som den første person, om vi ikke skulle prøve at lave whisky, fordi nu er vi jo færdige med det andet projekt, vi har lavet. Og han nikkede med det samme, og sagde, at det kunne måske være meget sjovt. Og så gør vi det, som jeg tror, vi gør meget i min familie, eller det er, så ringer vi til folk, vi tænker, der kunne være sjovt at gøre det sammen med, og som vi tror kunne bidrage. Hvilket gjorde, at det blev grundlaget for de 9, vi blev i alt som foundergruppen. Det var simpelthen at tage telefonen og ringe og sige, vi har tænkt os at prøve det her. Har I ikke lyst til at være med, eller har du ikke lyst til at være med? Ej, det lyder spændende. Jeg kommer lige ind til det med, hvordan I har sat holdet på banen. Mm-hmm. Men Jørgen, der bliver mange virksomheder, der bliver etableret årligt. Hvad er hemmeligheden til at sætte en virksomhed på benene? Jamen det ved jeg ikke. Der ligger jo i hvert fald, kan man sige, i Danmark, hvis man sådan kigger datamæssigt, så er vi jo, jeg tror, der er 600.000 CVR-numre i Danmark i dag, og de 300.000 er med sådan godt aktive, og 30.000 nye ser, kan man sige, dagens lys om året. Vi er faktisk et ret godt iværksættermiljø og i og omkring Danmark. Hvad skal der til? Altså, jeg tror, det er jo rigtig meget, jeg tror personen, nu sidder Martin og fortæller historien her, jeg tror rigtig meget, det ligger i det der personlige fundament, det der DNA, man har, lysten til at være nysgerrig på at prøve at tage en udfordring op og være selvstændig. Der kommer et element ind i det, som er risikovillighed, og det er rigtig mange, der ikke tør at tage den i Danmark. Altså, det er nok de fleste overvejer, når man skal gå den vej. Jeg har en drøm om et eller andet ting. Det kunne være verdens fedeste ting at lave verdens fedeste whisky. Og hvordan gør vi så det? Den risiko, der ligger i det med ens personlige, både med tid, personlighed og ikke mindst økonomi, det tror jeg, det er noget af det, som man skal have i sin personlighed, den villighed til at løbe den risiko, fordi ellers så bliver det op ad bakke fra starten af. Ja. Martin, du var jo lidt inde på det her med, at så ringer du rundt til nogle venner og spørger, om de har lyst til at være med, og så får I samlet den her flok på 9 personer, og så står I der og vil gerne lave whisky. Mm-hmm. Og hvordan griber man så det an? Vi startede med at gå på biblioteket og låne en bog for at se, hvordan man laver whisky. Men i bund og grund, så var det jo at prøve at dele processen ned i nogle bidder, som vi kunne overskue, og så lade de folk, der nu havde evner og know-how eller lyst til at dykke ned i de enkelte delelementer, prøve at bidrage til, hvordan kan vi løse de her problemstillinger, der ligger i at gå fra tanken om at lave whisky til faktisk at begynde at lave whisky. Så jeg tror, det der med risikovillighed, det er jo også nogle gange at prøve, i stedet for at lægge risiko på risiko på risiko, og så få det til at være uoverskueligt, så prøv at gøre det modsatte og sige, jamen kan vi klare det her? Så prøver vi at løse det først, og så ser vi, hvor vi står der. Og hvad er den næste udfordring? Så prøver vi at løse den, og så kommer vi videre. Så jeg tror, at det er måske sådan DNA-grundlaget i Stauning Whisky, det er, at vi byder tingene ned i dele, og så byder folk ind med de kompetencer, de har, og så løser vi den udfordring, vi står overfor, uden at tænke måske mega langsigtet altid, men bare fjerne den problemstilling, der står lige foran os. Ja. Vil du ikke prøve at sætte lidt flere ord på de kompetencer, og det hold, I så var til at starte med? Jo, altså du listede det op i forhold til vores uddannelsesmæssige profiler, men jeg tror måske, det der var det allervigtigste ved de her 9 personer i alt, og nu inkluderer jeg så mig selv i det, det er evnen til, at man tør indrømme, hvad man ikke ved. Altså at vi står en gruppe af mennesker, som i bund og grund jo ikke vidste, hvordan vi lavede whisky, og derfor turde vi godt at undre os og være nysgerrige sammen omkring det her, fordi der var ingen af os, der kunne
nærmest risikere noget som helst ved at sige, at vi ikke ved det, fordi der var ingen af os, der vidste det. Så selvom vi havde forskellige fagligheder og forskellige ting, vi kunne byde ind med, som hver for sig var vigtige for, at vi kunne nå frem til at lave whisky, så tror jeg faktisk, det allervigtigste, det var, at vi turde bare undre os og give os i kast med at eksperimentere. Og så har det været vigtigt, at vi har haft nogen, der var gode til at dokumentere, hvad vi så gjorde undervejs. Fordi hvis man eksperimenterer uden at trække data ud på, hvad der sker, så gentager man ofte sine fejltagelser. Det at have nogle ingeniører og nogle Excel-ark og nogle ting, som gør, at vi kunne registrere, hvad der skete, gjorde også, at vi på den måde kunne eksperimentere, men bevæge os i retning af noget, som stoppede med at være eksperimenter, til at være faktisk noget, der lugtede mere af produktion. Det giver god mening. Jørgen, du møder jo mange ejerledere i din rolle som revisor. Hvad betyder det her med at få sammensat det rigtige hold? Jamen, det tror jeg, det betyder alt. Det betyder virkelig alt i dag. Der er jo rigtig mange af, når vi nu tager de datapunkter før på de der 30.000 danske virksomheder, der starter, så er rigtig mange af dem, det er enkeltmandsvirksomheder. Det er jo faktisk rigtig mange, der ikke ligesom Martin får en fælles idé. Det var fantastisk det der, at have sådan et hold der og starte op på og læne sig op af hinanden. Der er rigtig mange af dem, jeg møder i dagligdagen, det er enkeltpersoner, der får en god idé og starte enten i et servicefag eller i et handelsfag på en eller anden måde. Ikke? Der er, jeg tror 50% af de nystiftede selskaber, det er enkeltmandsvirksomheder, og lige tæt på 45% oven i det er små APS'er. Så det er rigtig meget, man er rigtig meget alene. Og det betyder så, at man skal omgive sig med andre, altså have et rigtig godt netværk, have en revisor som mig, eller en advokat, eller andre mennesker, der måske også ved, hvordan former man en virksomhed. Og fordi der kommer rigtig mange problemstillinger, specielt de første 12-24 måneder. Og hvad skal man være opmærksom på, når man sætter holdet i forhold til, når man starter, men også i vækstfasen? Jamen det er jo det der med, at ofte når man kommer, så har man jo man er jo meget passionsdrevet i, at man synes, det er fantastisk. Og det der med måske lige at have en, der tør udfordre, og måske ikke kun tale en lidt efter munden, men også udfordre og sige, er det her overhovedet, er det gangbart? Er der et marked for det her produkt? Er der et behov for det? Kan man med den pris, man kan få i markedet, drive en forretning på det? Hvordan skal det organiseres osv.? Fordi at man kommer måske lidt hurtigt væk fra, at der er også andre problemstillinger, og den der passion, den kan hurtigt komme ned i en gryde, hvor den ikke hører hjemme, men den skulle gerne holdes i live, og derfor tror jeg, det er vigtigt, at man har nogen omkring sig, der kan holde fast i nogle af alle de der mere kommercielle ting, der ligger rundt om. Martin, jeg læste et sted, at i din familie, der er venner i bøvl til projekter, og det afspejler din karriere jo også meget godt. Hvad er det, der driver dig til at kaste ud et projekt som Stauning Whisky? Jamen, udover nærhed med nogle mennesker, som jeg godt kan lide at være sammen med, og en fælles passion for noget, vi gerne vil se lykkes, så tror jeg, at jeg bliver jo ofte provokeret, når at der er et eller andet, jeg undrer mig over, hvor jeg tænker, det kan simpelthen ikke passe. Altså, der er sådan en, og det er helt sikkert noget, der også ligger i familien, det der med, at man møder noget, hvor man undrer sig over, hvorfor gør man dog det? Så det tror jeg sådan er en træk, som jeg bærer på, men også som, mine brødre bærer på, min far bærer på, min mor bærer på. Det er sådan noget, der ligger i os. Og så igen det der med, at jeg tror også, at jeg er okay med at tabe ansigt. Og det er ret væsentligt, fordi det der med, at man, hvis nu det er en enkeltmandsvirksomhed, så har du også lyst til at have en ledelsesprofil, og du vil sætte en retning, og du kan bevæge dig hurtigere, fordi du træffer beslutningerne. Men der er sådan lidt noget omkring, hvis du er lang, så skal du være flere. Så tager det måske længere tid, og der er flere om at træffe beslutninger. Og når man træffer beslutninger i teams, så er der jo nogle gange, at man træffer forkerte beslutninger, og så skal man stå til ansvar for det. Og der kommer det der med at tabe ansigt. Jeg har det helt okay med at lave fejl. Jeg har det helt okay med at være i et team, hvor jeg har sagt et eller andet, og så kommer det ikke til at passe, og der er nogle andre, der har sagt noget andet, og så kan man så få det bedste ud af den situation, som man så nu står i. Så de to ting i kombination, altså det der med at undre sig over ting, og så højlydt sætte ord på, det undrer jeg mig over. Og så faktisk ture og stå på mål for, når man har lavet fejl, og lade andre bidrage, så det bliver bedre. Det tror jeg er det allervigtigste. Ja. Jeg synes, det er mega fedt, det der med at ture fejle, ikke? Fordi det er noget, man ikke er ret god til i Danmark. Altså i hvert fald det at indrømme det, Martin. Så det er en god... Man kan lære det. Ja, man kan lære det. Og altså man kan jo sige, at i dag der har I jo skabt en virksomhed, hvor I har over 30 ansatte, så hvordan er det også for at gå og drive et hobbyprojekt, hvor I er 9 mand, der prøver at lave whisky til, nu har I jo en relativt veletableret virksomhed?
Jamen, der er igen noget med persongalleriet, fordi jeg er helt sikker på, at grunden til, at Stauning står, hvor vi gør i dag med det, vi har her, det er også fordi, at der er andre end min profil, der er en del af det. Altså diversiteten i teamet og min lillebror, som er noget mere struktureret og noget bedre til at få overblik og skabe overblik, end jeg er. Han er helt sikkert en af grundene til, at vi er nået så langt, som vi er. Så det er jo også et spørgsmål om at skifte fra at være en startup-mentalitet til at gå i retning af at have en virksomhed, som er mere driftmindet, og vores salg. Altså det er jo en mærkelig virksomhed, fordi det tog jo lang tid, inden vi kan begynde at sælge, for det tager lang tid at lave whisky. Men det der med, at du skifter fra, at du har en opstartsmentalitet til, at det bliver mere driftorienteret, og vores salg kommer til at skal fylde rigtig, rigtig meget, for ellers så kan virksomheden ikke eksistere. Så udvikling af persongalleri, kompetencer ind, der skal bidrage på det, der er behov for i virksomheden på de rigtige tidspunkter, men også uden at miste den der entrepreneurial DNA, som jeg tænker, vi forsøger at holde fast i. Og hvornår skete det skifte for jer? Jamen, det gjorde det på det tidspunkt, hvor at vi begynder at blive kontaktet af nogen udefra, der gerne vil investere i os, fordi de kan se, at vi laver kvalitetsprodukter, og kan se, at der er en mulighed for at skabe en virksomhed, der er større end whisky til Danmark og danskere. Der begynder vi jo at blive presset ud i en situation, hvor vi skal til at forholde os til, om det skal være en hobbyvirksomhed, som er drevet af passion og lysten til bare at prøve at lave verdens bedste whisky. Og det lyder sådan lidt arrogant, men det var vores passion. Det var det, vi ville. Til at lave en whisky, som ikke kun var verdens bedste whisky, men også kunne nå hele verden. Og det kræver lidt en anden setup og en anden tilgang til, hvordan man driver virksomhed. Kan du give os et lille indblik i, altså sådan helt konkret, hvad for nogle træk I på? Altså hvilke mennesker hyrede I ind, som I mente, der skulle sådan understøtte de kompetencer, I allerede havde? Ja, det er jo, altså fra starten af var vi gode til at trække både advokater og revisionskompetencer ind tidligt i forløbet med henblik på at have et fundament at stå på. Men dengang der begyndte at blive investeret indfra, så satte vi også en bestyrelse med nogle folk, der havde nogle ret specielle kompetencer og noget indsigt. Blandt så havde vi Helle Østergaard, som var CFO i Danish Commodity Panel, Danske Commodity, som det hedder, inde i bestyrelsen på det her tidspunkt. Og hun havde jo en helt anden mentalitet omkring, hvordan man bygger en virksomhed med en bæredygtig forretningsmodel, der er skalerbar, fordi hun kommer jo fra en helt anden verden. Så jeg tænker, vi var strategisk dygtige til at trække folk ind, som havde et blik for det, som vi ikke selv sad med. Og det igen vender tilbage til, det turde vi godt, fordi de turde godt at vide, hvad vi ikke vidste. Eller dele, hvad vi ikke vidste. Og sige, men det ved vi ikke noget om. Hvem ved noget om det, og hvem kan hjælpe os? Og der kom bestyrelsens rolle rigtig meget i spil. Også i forhold til Jens Jerslev, som var advokaten, som har fulgt os undervejs. Han var jo også med til at pege på folk, der kunne bidrage i den her transition fra vores side af. Ja. Jørgen, det er jo faktisk kun halvdelen af alle nye virksomheder, der overlever de første 5 år. Hvad adskiller dem, der klarer sig, fra dem, der ikke gør? Ja, der er nogle få datapunkter på det. Jeg ved, at ledelse, det betyder rigtig meget, men der er også nogle datapunkter der siger, at den passion, man kommer med, der viser sig desværre, tror jeg, for halvdelen af de virksomheder, der starter, at den serviceydelse, eller det produkt, man går i markedet med, det er der lige pludselig ikke noget behov for mere. Altså konkurrencemønstret ændrer sig eller andet, og derfor kan man sige, har man ikke rigtig sin eksistensberettigelse mere. Så det er en stor del af dem, der ikke kommer videre, desværre. Ellers vil jeg sige, at meget af succesraten ligger jo i den personprofil og den nysgerrighed, som Martin har. Altså, vi har jo nok som mennesker en eller anden tendens til at give op, når vi møder en eller anden form for modgang, og det er ingen tvivl om, når man er iværksætter i Danmark, der er rigelige af udfordringer, både med produktion og setup og myndigheder, regnskab, som jeg selv står for, og skat og investorer, specielt finansiering, budgetter. Der er så mange ting, der ligger ved siden af den passion, man har. Og det at holde hovedet oppe, holde modet kørende, imens man er i den proces, det er også det kræver noget personlighed. Så det er en stor del af det også. Ja, for jeg tænker også, hvordan kan I holde ro i maven, mens I er i gang med at finde den rigtige opskrift for jer på whisky? I kan jo ikke gå ud og sælge et produkt med det samme. Så I har jo også haft en lang opstartsperiode, hvor I har lavet det bedst mulige produkt, og så skal man på et tidspunkt gå i markedet med det. Hvordan har den proces været? Igen ved at lade folk prøve at smage på det, vi lavede tidligt, hvis vi sådan rent produktmæssigt kigger på det. Ja. Lad folk smage tidligt på vores whisky, inden det var whisky. Altså dengang det bare var en alkohol, der skulle læres, og prøve at få feedback fra nogen, der vidste noget om det. Har været med til at sætte scenen og give os det selvtillid og rygstød, der skulle til at starte med. Og så startede vi også under lidt nogle vilkår, hvor det jo var et hobbyprojekt.
hvilket gør, at risikovilligheden er jo lidt noget andet, end hvis man nu har taget lån i hus, og det hele har satset på, at det her det bare skulle lykkes. Det her det er jo bygget ud fra en tilgang, hvor vi startede med, at vi kunne tillade os at eksperimentere, fordi hvis det hele faldt til jorden, så var der ikke nogen af os, der skulle gå fra hus og hjem bagefter. Så der er også nogle lidt specielle forhold i forbindelse med det her. Og for at bygge videre lidt på det, du siger med henblik på, hvad der skal til. Jeg har jo kigget med alle mulige forskellige startups, også i forbindelse med de andre opgaver, jeg sådan sidder med, ud over Stavning Whisky. Og jeg har sådan lidt en sag, som jeg ikke kan lade være med at dele her, det er team, need og timing. Altså, der er noget omkring teamet. Og så det der med behovet, det er altså vigtigere, end at man har et produkt. Og hvis der ikke var et marked for Stavning Whisky, så var vi jo nødt til at lave noget andet for at få det her. Og der tænker jeg, at nogle gange så ser jeg nogle virksomheder, der holder så meget fast i deres løsning, at de ikke er gode nok til at kigge på, hvad er det egentlig for et behov, og hvad for nogle små ting kan man ændre på for at ramme det her behov. Og så er der et timing. Altså da vi startede med Stavning Whisky, der startede vi, da den nordiske kulinariske bølge rullede ind over Danmark, og hvor Noma og alt det der med jord til bord virkelig fyldte noget, og hvor der var en transition i den måde, vi kiggede på råvarer, og det vi står for med at lave produkter af lokalt og kvalitet og sådan noget. Så der var også et held i timing i forhold til det, at vi er, hvor vi er i dag. Så team need og timing, tænker jeg, er sådan nogle gode elementer, når man kigger på, om ting lykkes eller ikke lykkes. Og produktet er, hvis det skal være lidt provokerende, nogle gange sekundært, hvis man er for låst på det, så kan det ødelægge forretningsmodellen. Jeg kan godt lide den der tilgang der med at prøve det af og smage på det, og så prøve det af og sige, men er der virkelig et marked for det her? Fordi ofte der har man sådan, hvis man virkelig er passioneret, så kan man godt have så meget passion for et produkt, at man så senere opdager, at jamen, der er faktisk ikke rigtig et marked for det. Det er bare fordi, det er ens egen personlige interesse. Ja. Men det der med stille og roligt at eksperimentere med det og få, kan man sige, ambassadører for ens produkt ude i markedet, det er en rigtig god vinkel. Det tager en masse risiko ud af investeringen. Din rolle, tænker jeg, har også udviklet sig fra I startede til nu. Vil du ikke prøve at sætte lidt flere ord på, hvordan det er at gå fra det hobbyprojekt og så til en voksende virksomhed? Jo, altså til at starte med, så var det jo sådan helt fysisk, at vi byggede ting. Altså vi byggede jo et destilleri i Slagterhuset, og så byggede vi et destilleri i gården Hoved, og så fik vi investeringen, og så er der nogen, der har bygget det, vi sidder i dag. Så jeg har jo været hands-on fra starten af med henblik på at være en del af selve produktionen, til så at gå over i en bestyrelsesmæssig rolle, hvor jeg har været en stemme, og nogle gange larmet lidt med henblik på, hvordan jeg så, at Stavning kunne fastholde en position i den her verden, til at jeg nu i dag sidder i Stavning. Hver uge bruger jeg tid på opgaver for Stavning, og det er primært med henblik på at bidrage til, at vi som produkt er tæt på kunderne, og er tæt på kundernes måde at opleve vores produkt på. Fordi vi sælger jo ikke kun whisky. Vi sælger jo forhåbentlig et smil, når folk tager whisky ned af en hylde, så en følelse, eller når man giver en flaske whisky som en gave, at man faktisk er stolt af at aflevere en Stavning til nogen, som man har lyst til at give noget til. Så min opgave på nuværende tidspunkt, det er at prøve at tabe ind i, hvordan vi kan fastholde den her følelse af, at når man sidder med en Stavning, eller giver en Stavning, eller nyder en Stavning, så er det en oplevelse, og den vil man gerne dele med nogle folk. Så hele narrativsopbygningen omkring det, og hvordan vores sælgere kan udnytte det, og hvordan vi kan blive klogere på, hvordan vores sælgere får feedback fra kunder, så det kan blive en del af den måde, som vi serverer Stavning på. Og når jeg siger serverer Stavning her, så er det jo med henblik på, at kunderne ser os og oplever os som det kvalitetsprodukt, vi også selv synes, det er. Det er jo dig, der gemmer dig bag titlen læge. Hvordan bruger du den erfaring i dit arbejde her? Jeg tror, der er noget omkring den der analytiske tænkning, som der ligger i lægefaget. Altså det der med at kigge på problemstillinger og prøve at trække data og kompetencer ind for at finde ud af, hvad er diagnosen, og hvad er så behandlingen på den her. Den tror jeg ligger som en del af min måde at tænke på. Og også at undgå at jump to conclusions baseret på følelser. Folk tager jo ofte fejl og har en tendens til at være for selvsikre i, at de har det rigtige svar, hvor at lægefaget giver sådan en vis indsigt i, at hvis du laver en fejl, så kan konsekvenserne være ret store, så det er en god idé at hente data ind fra flere forskellige kilder, inden man træffer en beslutning. Det tror jeg er noget, jeg forsøger at bidrage med til Stavning Whisky. Så der er meget data i mit hoved, og der er meget, når vi har bestyrelsesmøder, har vi data på det? Hvad har vi, der understøtter, at det her det er det rigtige? Eller hvis vi sætter noget op, hvordan måler vi, at det vi sætter op og går i gang med, det faktisk er det rigtige, så vi kan lukke det, hvis det ikke er det rigtige. Ja. Så det tror jeg, det er sådan, men det er jo en tænkning, der ligger i faget, tænker jeg. Det er mening. Vi skal vel have rigtig mange sygdomme, gør det ikke? Det har jeg ingen kommentar til. Jørgen, der er jo mange, der kæmper i den her overgang mellem drøm til drift, og hvordan udvikler man sig egentlig bedst som leder i takt med, at ens virksomhed den vokser?
Jamen, det er et rigtig godt spørgsmål, fordi at der er alle de her udfordringer. Der er ingen tvivl om det at have en bestyrelse, at på et eller andet tidspunkt bliver man nødt til at have nogen omkring sig for at udvikle sig, og det, der er mest anvendt i Danmark, det er jo det der med bestyrelser, og mange bryder sig egentlig ikke om at have en bestyrelse, fordi man skal forberede sig til det, og det er jo typisk et stort arbejde op til, fordi at hvis der sidder nogen i en bestyrelse, og de ikke bare skal møde op og også kunne bidrage, så kræver det en masse forberedelse fra typisk ejeren selv, som også er direktør. Og det synes man nogle gange, jamen okay, man har jo det hele i hovedet alligevel. Men det at træde ud af den rolle og forberede sig lidt på at få den der sparring, og det er alt det, kan man sige, modstand, som man også skal have i en bestyrelse, det er klart min anbefaling. Så tidligt i fasen forsøge at opbygge en bestyrelse med de kompetencer, man mangler, eller et andet organ, men det er ofte bestyrelsen, der spiller rollen, og det er jo det, Martin også nævner, da de tager det der, kan man sige, store skridt der og begynder at få det der indspil. I er jo heldige, I er mange i forvejen, så derfor er I et stærkt team, men det at få en bestyrelse ind, der også kommer med de der globale forhold, det gør helt klart en forskel, tror jeg, i Stauning. Og vores bestyrelse var jo international fra starten af, med folk, der havde mange års erfaringer i at sidde i bestyrelser. Så vores læringskurve med henblik på, specielt for direktøren og teamet herude, at levere de tal, som man skulle til en bestyrelse, der ikke bare var en advisory group, eller nu hygger vi os og får et stykke kage og en kop kaffe, men nogen, der virkelig stillede krav til, at man til bestyrelsesmøderne var forberedt, havde tallene, kunne fremlægge, komme med en vision, gjorde, at med en lidt stejl læringskurve, så er det her noget af det mest interessante bestyrelsesarbejde, jeg er en del af. Og jeg sidder lidt forskellige steder og støjer i bestyrelser eller i advisory boards, men det her det er virkelig fedt, for det er meget professionelt, den måde, som det er at arbejde i den her bestyrelse. Men hvordan får man så sat den rigtige bestyrelse på benene? Hvad er vigtigt for en virksomhed? Hvilke kræfter skal der være med? Jamen, lidt afhængig af, hvilken type virksomhed man er, så er det jo, kan man sige, der er, kan man sige, næsten i de fleste bestyrelser, er der en eller anden form for alt det her, det corporate, kan man give. Regnskab, skat, registreringer, godkendelser, ejeraftaler, alle de her mere juridiske discipliner, det er forholdsvis vigtigt, at man ikke falder i på nogen måder i forhold til det. Så sådan en kompetence, tror jeg altid er godt at have siddet i en bestyrelse. Så er det klart, at den kommercielle del, den er rigtig svær ofte at få, kan man sige, noget erfaring ind omkring og sige, hvis det er et produkt eller en serviceydelse, hvordan bringer man den i markedet. Det at have noget god sparring til den del, det er også, synes jeg, ofte det, man ser i de succesrige virksomheder, at der har de en stærk kommerciel profil i bestyrelsen, der er god til at vejlede og hjælpe den vej. Hvad tror du var afgørende for, at I satte så god en bestyrelse til at starte med? Jamen, vi har været heldige mange gange, og vi har også været heldige med bestyrelsen, men der er noget med personlighed også. Altså vores bestyrelser, og der hvor vi startede, og nu nævnte jeg Helle, men det gælder jo generelt dem, der sidder, som vi selv har været med til at pege på, det er jo mennesker, vi godt kan lide, og som vi er trygge ved. Der skal være plads i bestyrelsen til nogen, der støjer og stiller skæve spørgsmål, og det tror jeg også er min rolle nogle gange i bestyrelser at gøre det. Men hvis man ikke har tillid, og hvis man ikke har et rum, hvor at folk kan gøre det, så fungerer en bestyrelse lige så ringe som en virksomhed, hvor man ikke har tillid til det. Så det går lidt tilbage til det, jeg sagde før, også med henblik på, at folk skal kunne ture og undre sig, og det er der jo plads til i et whiskydestilleri. For dem, der sidder i bestyrelsen, der er jo ganske få, der har erfaring med at sælge whisky eller arbejde i en whiskyproduktion, så der blev undret, eller man undrede sig også i bestyrelsen. Og det har været med til at gøre, at vi har skulle gå tilbage og finde ud af, hvad er svaret på det, og dermed forhåbentlig bevæge os i en bedre retning, hvis vi bare har gjort det selv. Så erfaring er en ting, det er måske ikke altid det vigtigste. Det at kunne turde stille spørgsmål og komme med muligheder, det er måske nogle gange vigtigere. Du er selv lidt inde på det her, Martin. I 2015, der får I en relativt stor investering på 100 millioner fra en investeringsvirksomhed. Hvordan ændrede det jeres måde at drive forretning på? Jamen lige pludselig så var det jo ikke kun vores egne KPI'er, vi skulle indfri. Så var der jo nogle forventninger. Man får jo ikke 100 millioner og efterfølgende også yderligere støtte med henblik på, at de bare synes, det er sjovt at være med. De har jo nogle ting, vi skal ligesom forsøge at nå, og nogle mål, vi skal nå. Så det hele den der professionalisering, jeg talte om i bestyrelsen, det sker på det tidspunkt. Og hele tænkningen omkring, at det, som virker lidt fluffy til at være verdens bedste whisky, til at også at nå nogle salgstal, det ændrede jo selvfølgelig den måde, vi drev vores virksomhed på. Og det gjorde det jo på mange måder. Det gjorde det både på dem, vi rekrutterede, altså dem, vi skulle ansætte i virksomheden for at hjælpe med det her, men det gjorde det også med henblik på den mentalitet, der måske var i virksomheden. Men vi havde sådan et ethos-ting, eller vi havde sådan noget, som vi holdt fast i, altså det der med, at vi vil
gerne tjene penge, men vi skulle også have det sjovt, men vi skulle ikke have det så sjovt, at vi ikke tjente penge, var sådan en ting, vi holdt fast i. Og der var også noget omkring DNA'et på den måde, som vi selvfølgelig lavede vores produkt på. Altså selvom vi fik en investering, så skulle det stadigvæk være en transparent produktion. Det skulle stadigvæk være lokale råvarer. Det skulle stadigvæk, nu sidder vi i det her helt fantastiske rum, være små potstills, fordi vi mener, at det holder fast i vores kvalitet i vores produkt. Altså, vi kunne få lov til at lave whisky på den måde, vi ville, selvom der kom ekstern investering. Det, de var interesserede i, det var, at vi lavede en bæredygtig forretning, som gav mulighed for at få et produkt ud i resten af verden. Det stillede krav til noget andet omkring salg og distribution. Det var det nye for os. Ja, fordi jeg tænker, hvordan bevarer man det her lokale DNA, som I jo virkelig slår jer op på, når man så får en global partner ind? Men det tror jeg ikke er så svært, når det er sådan, at man tænker whisky. Fordi whisky har jo traditionsmæssigt en rod i det lokale. De fleste whiskydestillerier har jo navn for der, hvor de ligger, og en del af den måde, som smagsprofilen er bygget op omkring, det er også et narrativ omkring, at fordi det er her, så smager det på den her måde. Så der er ikke nogen udefra, der har tænkt, at Stauning skulle være et andet sted end Stauning. Dem, der investerer, de kommer jo med en baggrund, hvor de har investeret og har baggrund fra whiskyverden, så de har på ingen måde en idé om, at det skulle være noget andet, end det vi var. Det skulle bare være mere. Så på den måde, så var der ingen mismatch imellem deres forventninger og vores muligheder for at fastholde det lokale. Og det lokale er ekstremt vigtigt. Altså det er jo vigtigt med henblik på både at bruge lokale håndværkere og lokale afgrøder, men vi er Stauning. Altså jeg kommer fra Stauning. Det her, det er Stauning, og det er en del af at flytte noget, som ligger inde i os ud og tilbyde det til en masse mennesker. Og det bliver måske sådan lidt... men det er vigtigt. Vi er Stauning. Vil du ikke lige prøve at sætte lidt flere ord på det, hvorfor det har så stor betydning for jer som virksomhed? Jamen fordi, at når folk har været med til at hjælpe fra da vi startede med at bygge en lille virksomhed op til det, vi er i dag, så bliver vi en del af DNA'et i et lokalsamfund også. Jeg er sikker på, at de fleste mennesker, der bor herude, de er faktisk ret stolte af Stauning og synes, det er fedt, at vi har gjort det her. Der er også nogen, der har rystet på hovedet og tænkt, at vi var virkelig tosset. Men der er nok ikke nogen af dem, der bor tæt på Stauning i dag, eller i Stauning, der ikke synes, det er faktisk ret fedt, det de har skabt derude. Så for os så er vi en del af et lokalt miljø, og det er vigtigt for os alle sammen, men nok specielt os, der er født og opvokset i Stauning. Og det at gå... Nu gik jeg ind i en bar i Sydney for 14 dage siden, og så står der Stauning på hylden. Så Stauning er jo lokalt, men nu er det jo globalt. Og det er lokalsamfundet også. Og jeg vil da æde min gamle hat på, at hvis der kommer en fra Stauning, der går ind i en bar i København, og der sidder Stauning på hylden, så bliver man da lidt stolt af det. Og det kan jeg ikke omsætte til værdi andet end, at det er en fed følelse. Det kan jeg godt forstå. Det kan jeg virkelig godt forstå. Man kan ligefrem mærke den passion, du har. Jeg synes virkelig, det er fantastisk. Man kan være stolt af den, og den smager jo enormt godt. Den smager også enormt godt, ja. Jørgen, der er jo mange, der drømmer om at det med at skabe noget, men så møder man på et tidspunkt nogle økonomiske realiteter. Hvordan der holder man fast i sin vision, når tallene ligesom begynder at tælle? Ja, men det er jo typisk, når mange iværksættere de kommer med en god idé, så er man jo rigtig meget passionsdrevet. Og desværre det, der sker, det er, når man møder, det kan være sådan nogen som mig, så ender man nogle gange med, at det hele det bliver lidt mere til realiteter, og man kommer over lidt mere i nogle af de her mere kedelige ting, fordi der ligger bare desværre rigtig, rigtig mange ydelser og problemstillinger, der skal håndteres, når man er iværksætter. Og det er så at holde fast i passionen. Så jeg tror, det der sker ofte, det er jo, at man starter ud med at have en enorm passion, og så opdager man lidt, at realiteterne også, at der er en masse bøvl ved at være selvstændig i bund og grund, og også mister lidt modet undervejs. Men ofte så ser man også, hvis de andre karakterer ved virksomheden, som vi drøftede tidligere, det der med, at der er et marked, og der er et behov, prisen er rigtig, der er en differentiator i forhold til markedet, så er der ingen tvivl om, så kommer passionen tilbage igen. Fordi når hele den der øvelse, den er overstået, så tror jeg, så finder man igen tilbage til det, man kom med, egentlig den passion, og det man også kan mærke på Martin, når han taler om stoltheden i Stauning og det der, den kommer helt sikkert tilbage igen efter, kan man sige, man har fået de her ting etableret og kommet i almindelig drift. Hvordan finder man balancen i det, tænker du? Jamen, det er, jeg ved ikke, om jeg har en decideret formel på det, fordi det er virkelig svært at finde balancen. Det er jo det her igen tilbage til bestyrelser og venner, og gerne, hvis man var flere, som Martin dem har været, hvor man hjælper hinanden, også i de her
den her nysgerrighed, man har i, når man møder en masse modstand undervejs, at man finder en balance og motiverer hinanden til at sige, jamen det skal nok gå, vi skal nok finde en løsning på det. Jeg noterede mig, at du nævnte det, de to, kan man sige, måske ikke altid tænkt så langsigtet, men tog det meget kortsigtet og løste de her udfordringer en efter en, og fandt så, tror jeg, en masse energi i at sige, okay, nu fik vi det løst, og så fik vi det løst, og så fik vi det løst, og egentlig holder fast i, at det her, det skal nok blive til noget, den her passion, vi har haft for virksomheden. Men svært er det, og rigtig mange, kan man sige, møder jo, kan man sige, og får slukket desværre den her drøm, man har undervejs. Men heldigvis er der jo, kan man sige, ud af de 30.000, der ved jeg, der er cirka 300 virksomheder, der bliver til vækstvirksomheder hvert år i Danmark, og de kommer jo rigtig smukt ud på den anden side. Jeg tror fra vores side, når vi møder sådan en revisor, der begynder at sige, at vi kan godt skrue på nogle knapper for at stå med en større sikkerhed, så er vi selvfølgelig lydhøre for at prøve at gøre det, så længe det ikke ændrer kvaliteten. Altså vi er jo drevet primært af at lave et kvalitetsprodukt. Så hver eneste gang, der er nogen, der kommer med forslag til, hvordan vi kan drive en forretning, der måske giver mere kapital eller et bedre afkast, så er det okay. Det skal bare ikke pille ved vores produkt. Og det er jo også det, der er det interessante på bestyrelsesmøderne, fordi der kommer jo folk ind, der bidrager til os, som for eksempel ikke er specielt glade for whisky, men som er rigtig gode til at lave forretning. Og de kan jo komme med de bedste forslag til, hvordan vi driver en god forretning. Men det skal bare ikke påvirke vores produkt. Og det tror jeg, når vi tænker det kortsigtede og det langsigtede. Det langsigtede er, at vi skal lave verdens bedste whisky. Det er der ikke nogen, der kan sige, at det forsøger vi ikke at gøre. Men alt, hvad vi kan skrue på derinde, der gør, at vi når frem til det, det vil vi gerne skrue på. Det må bare ikke påvirke det, der er det overordnede mål. Men det tænker jeg også kan blive en udfordring nogle gange i forhold til det her med, at man vil gerne lave et godt produkt. Det skal opnå international anerkendelse. Men man skal jo også, altså økonomien skal jo også følge med i en eller anden udstrækning. Jamen, der vil jeg gerne være naiv og så sige, at jeg tror, at økonomien hænger fast i, at vi faktisk laver verdens bedste whisky. Og det er for mig bedre at holde fast i den vision, og så måske have en whisky-virksomhed, som ikke tjener så meget, men på sigt kan leve i rigtig, rigtig lang tid. Jeg tror, at fluktuationerne i indtægterne kan blive noget rod, hvis det er sådan, at man forsøger hele tiden at tilpasse sig markedet på et nicheprodukt, som det vi sidder med her. Så der sker lige nu, der er whiskysalg ikke specielt godt, men det betyder ikke, at vi skal til at producere et eller andet, som er til en meget billigere pris for at sørge for at holde en god forretning. Det vender igen. Det skal nok gå. Du er lidt inde på det, men jeg kunne godt tænke mig at kridte stregerne lidt tydeligere, fordi hvordan finder I den her balance mellem passionen for at skabe et produkt, men også drive en sund forretning? Mm-hmm. Hvordan finder I den balance? Jamen igen, tal er jo fantastiske. Altså, hvad for nogle markeder går det godt i? Hvad er det, vi kan se af vores produkter, som vores kunder sætter pris på og er villige til at betale det, så vi får en lille indtægt på det, der gør, at vi kan sørge for, at vores virksomhed hænger sammen. Hvordan kan vi eksperimentere med at lære det her? Jeg tror ikke, det er nogen hemmelighed, at vi har en forretning på her destilleriet, hvor folk kan besøge os og komme og smage nogle ting. Det er jo for os et kæmpestort eksperimentarium med henblik på ting, hvor vi kan arbejde med det og få kundernes feedback, inden vi skalerer og rykker ud i verden med et nyt produkt. De produkter, der står på bordet her, det er jo startet med udgangspunkt i noget, vi synes, der er interessant. Og så er der en hel masse mennesker, der har smagt det under rundvisninger eller tastings, eller ting her, og vi får noget feedback på det, og så vælger vi jo der, hvor vi kan se, at der er et marked for det, vi gerne vil have med at gøre, og det, vi gerne vil levere. Så jeg tænker, det at skabe en forretning på nuværende tidspunkt, det er jo også at være undersøgende omkring, hvad er der et pull fra i markedet, i barer, i kunder, og så vælge at satse på de ting, og ikke kun der, hvor vi tænker, det her det er verdens bedste whisky, den skal vi sælge, hvis det er sådan, at markedet ikke er klar til at købe den. Mm. Hvad vil du egentlig sige er et succeskriterie for Stauning Whisky? Altså, hvornår har I opnået den succes, I gerne vil? Jamen, der er mange parametre. Kvaliteten har jeg været omkring mange gange, og det er svært at kapitalisere altid på den. Men vi skal jo have en bæredygtig forretning. Altså vi skal jo have et positivt cashflow på, at vi laver et produkt, der er ret dyrt at lave, med henblik på, at det så også er svært at konkurrere med produkter, der måske er betydeligt billigere. Så vi skal jo lave en virksomhed, som har en positiv cashflow i forhold til vores omkostninger til at sælge vores produkter. Og det er det, vi er ved, og den transition er vi stadigvæk i gang med. Jørgen, nu sidder du og hører det Martin han siger, men hvad oplever du sådan, hvis man kan generalisere det lidt ved virksomheder? Altså, hvordan finder man balancen i det med passion og profit?
Jamen, det er ofte svært, når man er startup i hvert fald, fordi at det, man ofte møder, det er jo altså det at etablere en virksomhed. Jeg tror slet ikke at tænke på, hvad det lokale, vi sidder inde i her, det har kostet, men det er jo en enorm investering, og det, der man møder efterfølgende, det er også en arbejdskapital. Altså, når man vækster og går ud globalt, så sker der ofte det, at man bliver overrasket over, hvor meget likviditet det egentlig kræver. En binding i investeringer og i arbejdskapital generelt set, og det overrasker de fleste. Og det går, kan man sige, det der tilt, du lidt efterspørger at sige, det gør jo ofte, at desværre så bliver der en periode, hvor man bliver nødt til at fortrænge passionen en lille bitte smule. Man kan godt have narrativet om, at man skal lave verdens bedste whisky, hvilket jeg synes er helt fantastisk. Men jeg tror, der er mange, der er en periode der, kan man sige, i den balance mellem de ting, simpelthen af nød bliver nødt til at tænke over kan man sige, i virksomhedens drift. Der er jo en bank, der skal serviceres ofte. Der er, medmindre man vil have delt sin investering med andre også, og ud at hente ekstern kapital. Så tænker jeg typisk, der sker et skift i en periode over mod, kan man sige, indtjening, bundlinje, likviditet, og så forhåbentlig, så kan man komme tilbage til den passion, man har, når man lige har fået styr på de dele der. Men det er rigtig dyrt at etablere sig, og også mange gange langt dyrere, end man lige umiddelbart forudser. Og så er det vigtigt, at man har mod til at lukke det, der ikke giver en return of investment. Altså vi har jo, og det tror jeg ikke er nogen hemmelighed, vi satser jo ret meget på USA, og der er sket meget i USA, hvilket har gjort, at det som marked er ekstremt uforudsigeligt og har været meget, meget dyrt, og likviditeten med henblik på at etablere sig i USA, kravet er kæmpestort. Så vi har trukket os langt hen ad vejen fra USA igen, og det har kostet os helt sikkert rigtig, rigtig mange penge. Men det at gøre det så tidligt, som vi gjorde det, har jo nok også gjort, at vi ikke har slået os helt så hårdt, som vi kunne have gjort, hvis vi har forsøgt at holde fast og kæmpe mod noget, som har været for svært for en lille virksomhed for os at se os ind i. Så jeg tror, en af tingene er også, at selvfølgelig så skal passionen ikke forblinde, at man fastholder sig i en retning, hvis det er sådan, at den retning ikke er en positiv forretning. Og der har vi i hvert fald lært noget af vores venture ind i USA og forsøge at etablere os der, hvor at det var vigtigt, at vi trak os på det tidspunkt, som vi gjorde for ikke at miste flere penge, end vi allerede havde gjort. Jørgen, hvilke tendenser ser du i markedet i øjeblikket i forhold til sådan, er der en ny bevidsthed omkring vækst og værdier skal gå hånd i hånd, eller hvordan? Jeg tror generelt set, at vi er blevet mere værdibaseret, ja. Altså det der med at have gode værdier, og det grundlæggende, det tror jeg, det er. Men det behøver ikke at betyde, at man kan sagtens have en succesrig virksomhed, der er nystartet, som egentlig ikke er bygget på rigtige værdier. Det kan man egentlig godt. Altså man kan jo bare tage nogle af de ting, der kommer op, som bare har en kostagenda. Altså det, at produktet i sig selv bare er billigt, og derfor konkurrencedygtigt, det gør jo, at rigtig mange produkter faktisk lynhurtigt bliver succesfulde, og virksomheden bliver succesfuld. Det kommer, kan man sige, bare lidt længere hen i livscyklus. Ofte det med, man skal tiltrække medarbejdere, når man vækster det. Og der er vi jo rigtig meget værdibaseret som personer også ansatte, der kigger ind på en virksomhed og siger, er det en virksomhed, man vil arbejde hos med de værdier, de har? Er det et produkt, man kan associere sig selv med? Og de ting, så der er ingen tvivl om, der er sket et skred. Det er det i hele verden i forhold til det brand, man er omkring, og nu sidder vi her ved Stauning og Martin, en fantastisk historie, men det, at vil man associeres med en Stauning whisky? Ja, jeg vil gerne, jeg synes, det er en fantastisk historie, og det giver jo en masse energi ind omkring produktet, både som medarbejder, men også som investor. Så jeg tror på, med lidt længere briller, så det er svært at drive en succesfuld virksomhed, der ikke har det rigtige værdisæt. Martin, hvis vi så kigger lidt ind i glaskuglen og ser mod fremtiden, hvor er Stauning så på vej hen for dig? Jamen, Stauning er på vej i den retning, at når man kigger på whiskymarkedet, så skal vi understøtte, at folk ikke tænker scotch, når det er sådan, de tænker whisky. Men at man inde i hovedet, når man siger, at man vil gerne have en whisky, så skal det meste af Europa og dem, der kan lide whisky, så skal de tænke, det kan lige så godt være en Stauning. Det kan faktisk måske endnu bedre være en Stauning, end rigtig meget af det, man er vant til at købe, fordi at man køber det på grund af en historisk tænkning, i stedet for, hvad er egentlig god kvalitet. Så vi er på vej derhen, at vi forsøger at underbygge, at der er flere, der tænker, at et godt glas whisky, det behøver ikke at komme fra Skotland, eller fra Irland, eller fra Bourbon, USA. Det kan faktisk komme fra flere forskellige steder i verden, og ikke mindst fra vestkysten af Jylland.
Det lyder godt. Her til sidst, der vil jeg gerne stille dig 2 spørgsmål. Mm-hmm. Det er et fast element i vores podcast, og vi stiller det til alle vores gæster. Jeg vil gerne spørge dig, hvad den største succes med etableringen af Stauning Whisky har været, og hvor du har begået den største fejl. Ja. Altså den største succes, det er, at vi har fastholdt transparens, tror jeg. Altså Stauning bygger på, selv destilleriet er lavet med vinduer i alle bygninger. Man kan se, hvad vi gør. Vi er ærlige omkring det, vi laver, og det har vi været fra dag 1, og det holder vi fast i. Vil du ikke, undskyld, jeg afbryder, men vil du ikke lige prøve at sætte et par ord på det med transparensen for os, der måske ikke er så inde i... Jo, hvis du tager et produkt ned af hylden, så kan du godt smage det, og du kan godt få en oplevelse af det. Men hvad der egentlig ligger bag ved produktet, og hvad for nogle værdier, man lægger i produktet, det er det, der jeg tænker, der er vigtigt med transparens. Folk skal kunne se på et Stauning-produkt, og så skal de vide, at der er ikke noget hemmeligt, der er ikke tilsat noget, der er ikke gjort noget. Det er det, du ser, det kan du få viden om alt. Alt kan du få indsigt i. Når vi laver rundvisninger overhovedet, vi har ikke taget patenter på noget. Folk kan spørge om alt, vi svarer på alt. Hvis de har lyst til at lave en whisky og kopiere det, vi gør, go ahead. Så for mig så er transparens, at vi er ærlige omkring, hvordan vi gør tingene, og det er et ærligt produkt, du kigger på. Og det har vi holdt fast i fra dag 1, og det holder vi fast i dag. Og det gør det simpelthen så nemt, når folk stiller spørgsmål, fordi jeg skal ikke overveje, om jeg tør svare på det, eller ikke tør svare på det. Jeg tør svare på det hele. Så det giver en ro, og det giver en ærlighed i produktet. Så det tænker jeg, det har været ekstremt vigtigt for os. Og I er ikke bekymret for, du siger, så kan man komme ud og se det, og så kan man kopiere produktet. I er ikke bekymret for, at jeres produkt bliver kopieret? Ja, go ahead. Det skal de da bare gøre. Ja. Altså, det her, det er en Stauning, og hvis de tager navnet Stauning, så skal de nok høre fra os. Det er en anden sag. Men produktet, det er vores, og det gør vi på vores måde, og hvis der er nogen, der har lyst til at kopiere det, og det er der folk, der forsøger at gøre, altså nu vores gulvmaltning, som er ret unikt, det bliver jo praktiseret forskellige steder i verden, der ikke har gulvmaltet, fordi de kopierer os. Det bliver man da stolt af. De små potstills, designet på stedet her, er der folk, der kopierer. Så en kopi er vel også nogle gange en kompliment og en anerkendelse af, at vi gør noget, der er ret unikt og ret fedt. Helt sikkert. Og hvad så med den største fejl, du har begået? Personligt? Eller som arbejde med Stauning Whisky? Jeg tænker, at vi har nok været lidt for fokuseret på at lave noget helt fantastisk whisky, og mindre fokuseret på de store makrotrends, der er ude i samfundet. Altså, hvad betyder det, når det amerikanske marked lige pludselig forandrer sig fuldstændig? Har vi et fundament, der er stærkt nok, når vi satser så meget, som vi gjorde på USA, til at imødegå det her? Og der har jeg, og det er ikke alle i Stauning måske, men der har jeg nok været for naiv til, at det vi har skabt i Danmark og i Europa, det er bare at rykke over vandet og gøre det samme. Og så når der lige pludselig kommer en anden mentalitet i befolkningen i USA, og en anden præsident og nogle andre rammer, at så bliver det simpelthen så bøvlet, at det er umuligt for os at gennemføre det, der er vores plan. Så jeg tror, naivitet kan være en kæmpe fordel, når du kigger ind i udfordringer. Men lige akkurat med henblik på den læring, der lå i at bevæge sig mod USA og forsøge at etablere sig der har jeg nok personligt været for naiv til, hvor let det vil være at gøre, og har ikke. Altså, der er der mange andre virksomheder, der måske har haft det på samme måde, men det har været toft. Ja. Martin, du skal have tusind tak, fordi vi måtte komme og besøge jer her på Stauning Whisky. Og altså, hvis man har lyttet med podcasten, så vil jeg anbefale, at man går ind og kigger videoen også, fordi at vi sidder i et helt fantastisk destilleri. Det er meget cool. Tak, fordi du vil give os et indblik i Stauning Whisky. Og så fristes jeg til at sige, at vi næsten skal skåle. Ja, og så sige tak for i dag. Ja, det er en god idé. Tak, fordi I vil komme. Ja, fantastisk historie, Martin. Tillykke. Tak. Skål. Skål.